Puster af. Nu står vi her på toppen af Amager Bakke. Det er åbningen i dag, og det er et af de mest innovative affaldsforbrændingsanlæg, man kan forestille sig. Fordi udover at brænde en masse affald, så har man også en fed skibakke og et løbe- og vandreanlæg på vej op ad. Lokal Landingsfonden, da vi kom i kontakt med projektet, så tænkte vi jo med det samme. Super fedt projekt, kæmpe potentiale, men det kan måske blive endnu bedre. Så det vi tænkte var, jamen, hvad er det en aktivitet, som absolut flest danskere har? Nu afbryder du mig! Hvad er den aktivitet, som absolut flest danskere tager del i? Det er løb. Så vi tænkte straks sammen med arkitekterne, Bjarke Engelskub, at kunne man ikke facilitere bedre for løb i den grønne del. Og det arbejdede vi med i lang tid. Så Amager Bakke som en løbedestination, det var det koncept, som vi arbejdede videre med. Hvor der selvfølgelig også kunne være plads til at bare kunne vandre op, kunne sætte sig ned og nyde udsigten, spise en madpakke, træne. Altså projektet har været undervejs i 10 år, og alt det, man ser op på taget her, det er aldrig prøvet før. Man har aldrig nogensinde prøvet at bygge et rekreativt anlæg ovenpå en affaldsforbrænding, eller ovenpå en teknisk anlæg af den her karakter før. Så alt skulle gøres fra bunden af. Alle detaljer skulle projekteres, designes, tegnes i detaljer, og der har der været nogle vanvittigt dygtige både arkitekter og ingeniører, der arbejdet med det i rigtig, rigtig lang tid. Alt det er et kongefedt anlæg.